Hej alle sammen, og tak fordi I vil være med til vores lille live-event her på en højhellig fredag formiddag. I dag kunne jeg rigtig godt tænke mig at præsentere vores nye sommerprodukter for jer alle sammen. Vi har valgt at være lidt skæve i vores tilgang til den her lancering, så det er vi jo naturligvis rigtig spændte på at se, hvordan folk tager imod det. Nogle gange, når man gør sådan lidt skæve ting, så kræver det også, at der er lidt ekstra historie bag de produkter, man gerne vil have ud. Men Men vi tager det bare stille og roligt derudad, og så håber vi ikke, det tager meget mere end 10 minutter, et kvarter, inden vi er færdige med det her. Og vi lancerer i dag 4 produkter. Vi har noget, der hedder The 5 Basic Tastes, som er en cut-out med 5 forskellige smagskombinationer i. Og til den er der en high cube med 2 af varianterne i, så man kan få lidt flere af dem. Og det samme har vi så med en serie, som er udviklet i samarbejde med Michelin-kokke, hvor der ligeledes er 5 forskellige smagskombinationer, og 2 af dem er udvalgt herover. Og hvilke 2 er udvalgt, tænker du? Der har vi selvfølgelig haft en masse folk til at smage igennem, hvad deres favoritter var. Med rigtig meget af det, vi laver, der er rigtig mange forskellige favoritter per person. Men det her vi har så valgt dem, der sådan var lettest tilgængelige for alle aldre, eller hvad man skal sige. Så igen, nogle produkter, som alle kan spise, favner bredt, men også, at der er en masse forskellige smagskombinationer. Hvis vi starter med den her, der hedder The 5 Basic Tastes, så er ideen med den er, at vi har bygget 5 smage op omkring det her umami, sur, salt, sødt og bittert. Og derfor har vi så lavet 5 kombinationer, der svarer til de her 5 smagsuniverser. Og vi har en lakrids med aprikos, og vi har en lime med sur citron, vi har en mango med kokosnød, og vi har en rød grapefrugt med bergamotte, og så har vi en lakrids med saltlakrids. Og umami-smagen vælger vi. Man kan arbejde, når man arbejder med umami-smag, er der sådan en lidt forenklet version, hvor man arbejder meget med soltørrede tomater eller kød og sådan forskellige ting. Men vi har prøvet at tage sådan en lidt fortolket udgave, så vi har valgt at arbejde med aprikos. Det vi gør med vores aprikoser, det er, at vi skærer dem op, koger dem ind, og så, og så frysetørrer vi pastaen, kan man sige. Og så knuser vi det, og så rører vi det med florsukker, vi så putter rundt om vores søde lakrids. Og det giver en super lækker smagskombination, som vi er blevet rigtig godt tilfreds med. Den sure udgave, som vi kalder, som er lime med sur citron. Igen en lime indervingummi med friske citroner, frisk pressede citroner, hvor vi putter noget af skralden med ned i, fordi vi godt kan lide, at der kommer noget bitterhed med i citronsmagen. Og det er jo selvfølgelig sådan en hårfin grænse, hvor meget bitterstoffer man skal have med. Jeg synes bare, at det er med til at gøre produktet mere levende, at det får nogle flere nuancer. Så derfor har vi valgt at gøre det. Så har vi den, som er den søde, som er mango med kokosnød. Og og der har vi vores mangovingummi, og kokosnøden har vi simpelthen bare taget kokosnødder, og så har vi revet det fint, og så dehydreret det ved lav temperatur. Og med det mener jeg, at vi egentlig dehydrerer ved en 25-32 grader. Og det er simpelthen for at bevare så meget farve og smag i de produkter, vi dehydrerer. Så egentlig, dehydrering er jo egentlig en form for tørring, så derfor så vælger vi bare at tørre vores ting ved ikke så mange temperaturer, for at bibevare så meget smag som muligt. Det her kan man måske snakke lidt, hvis det bliver lidt for teknisk, så kan man sammenligne det lidt med billige krydderier, er tit tørret ved 80 grader hurtigt i 1 minut, hvor lidt dyrere krydderier er tørret ved lavere temperatur i længere tid, så der kommer mere smag og farve med. Så det er vi kæmpe store tilhængere af. Den bitre, der har vi valgt at tage en pink grapefrugt, hvor at der både er noget bitterhed i grebensmag, men også udenpå, så har vi valgt at bruge bergamotte. Og bergamotte er, foruden at være et fantastisk fedt ord at sige, bergamotte, så er det også en gammel klassisk frugt, som man egentlig kender fra sådan noget Kongen af Danmark bolsjer, Earl Grey te og sådan noget.
Det er en vingummi, der skiller vandene lidt. Vi synes, den er helt fantastisk. Men der er jo nogen, der... når slikskålen er tom, så er det Konge Danmark Bolsjer, der ligger tilbage til sidst. Men så er der jo altid slik til folk. Vi er meget begejstrede for den selv, personalet her, og vi kan godt lide, at vi træder lige det der skridt videre og prøver at tage det til next level og producere med nogle frugter, som andre ikke rigtig tør røre ved. Så den er vi faktisk super stolte af. Som det salte indslag har vi valgt at tage lakrids med saltlakrids. Der er ikke så meget i den andet, end at det er en rålakrids, hvor vi også tilsætter en lakridssirup. Og så, og så har vi noget salmiak, som der giver den et twist af salt. Så en rigtig god smagskombination. 5 basics smage, og velegnet til drinks, velegnet til hvidvin, velegnet til sådan noget ostepølsebord og sætte ind som snacks ved siden af. Så egentlig rigtig positivt. Og i den her serie er de 2 smage, vi har valgt at bruge som high cubes. Det er lakrids med aprikos, og så er det lime med sur citron. God fornøjelse med dem. Så har vi vores anden lancering, som er vores produkt, der er udviklet i samarbejde med Michelin-kokke. Og her er det sådan nogle som Paul Cunningham og Jacob de Neergaard og Jacob Milke og sådan nogle, der har været inde over. Sindssygt sjovt projekt. Og sindssygt sjov proces, fordi de ofte udfordrer os på også at lave nogle ting, der er fuldstændig mærkelige, men også at de tager nogle ting, vi ikke rigtig kender til, som sådan noget som anis isop, ved jeg i hvert fald ikke, hvad er, bronzefennike, der er alle mulige vandmynte og sådan noget skovmærke ude for skoven, skovsyre, alle sådan nogle der ting, som i et normalt køkken måske er lidt utraditionelt. Det sjove ved at arbejde med de her dygtige kokke, er også, at man får lavet en masse smage, der ikke smager særlig godt. Og det er også med til at styrke produktet, at man får testet en masse ting af. Så det er bare, i al ydmyghed, er det bare en ren luksus og virkelig, virkelig fedt at prøve de her ting af. Og faktisk en ting, som har været en idé lige fra starten af, og at det så lykkes, det er bare så fedt. Men igen, 5 forskellige varianter. Og her der har vi lakrids med skovmærke, og vi har en æble med sommertrøfler, og vi har en pink grape med en frugt, der hedder yuzu, og så har vi en lime med hibiscus, og så har vi en solbær med en krydderurt, der hedder citronverbena, men også mere populært kaldet jernurt. Lakrids med skovmærke er lavet i samarbejde med Jacob Milke, hvor at vi simpelthen har været ude at høste skovmærken, som vi nu kan. Og skovmærken har sådan let parfumeret, meget, meget karakteristisk smag, og der er rigtig mange, der godt kan lide at bruge dem i desserter. I det her tilfælde går den bare sindssygt godt i spænd med vores lakrids, og der er egentlig ikke så meget at sige til de her 2 smagskombinationer, andet end at Jacob er skide god til super god til at sætte de her smage sammen, så det er bare et privilegie at få lov at arbejde sammen med sådan en. Så har vi hvor vi er gået sådan skridtet videre i forhold til, hvad der kan lade sig gøre inden for slik, og der har vi simpelthen taget vores æblevingummi. Så har vi købt nogle sommertrøfler, og det var sindssygt dyrt, og er sindssygt dyrt, men det er sindssygt sjovt også at prøve at lave sådan nogle ting der. Men det her, det er simpelthen frisk revet sommertrøffel direkte ned i vores florsukker, og så er de pakket indenfor, altså de er faktisk blevet produceret og så pakket lige med det samme bagefter, fordi der er rigtig meget duft i de her trøfler, som forsvinder, hvis den bare står åben. Det er derfor, at trøfler også tit bliver leveret i et glas med papir rundt om. Så sindssygt sjov smag, og det er en af dem, vi glæder os til at høre, hvad folk synes om. Pink grape med yuzu. Yuzu. Vi har også en yuzu-variant i vores standard sortiment, men yuzu, en japansk citrusfrugt.
kendt fra lidt at være sådan gadekrydset blandt citrusfrugter, så der er noget clementin og noget lime og noget appelsin og noget citron og grebe i den her yusufrugt. Men sammen med en sådan let sødlig bitter pink greb, så spiller den bare max. Så det er en af dem vi også er rigtig stolte af. Lime med hibiscus, og ja, det er hibiskusplanten. Hibiskusplanten, som vi tørrer op igen ved den her dehydreringsproces, hvor at vi dehydrerer ved meget lave temperaturer for at beholde noget farve og noget smag. Farven på dem, vi har brugt nu her, er blandet, men der har været flest røde i, og jeg ved ikke, om der er særlig mange, der har smagt hibiskusblomster før. Tit bliver det brugt til te, men hibiskusen er en meget sur blomst, så hvor der er andre blomster, man kan sige spiselige blomster og andre krydderurter, som har nogle andre præferencer eller andre funktioner, så er hibiskusplanten en syrlig plante. Så også super sjov at prøve. Og den sidste rosinen i pølseenden, solbær med citronverbena, oprindeligt udviklet i samarbejde med Paul Cunningham. Jernurten, som den også bliver kaldt, eller citronverbenaen, dyrker vi selv op herude, og så høster vi den, og dehydrerer den, og så igen knuser vi den, og så dresserer vi den. En lille sjov historie, og det skal ikke være et salgstriks, men det er, at citronverbena har en god funktion mod hjertekarsygdom, og for højt blodtryk. Jeg tror ikke, der er nok i til, at det overhovedet er i spil, men det er bare en meget sød historie at knytte til det. Så et rigtig godt supplement til igen, hvis det er, at man vil udfordre sine venner eller kollegaer eller familie, hvem det kunne være, til at sige, lad os nu prøve at sætte os ned og så tænke lidt mere over, hvad det er, vi putter i munden. Ligesom hvis man køber en dyr skinke kontra en billig skinke, så sidder man også og smager lidt mere på den dyre skinke. Så her har vi altså nogle produkter, der skal udfordre folk. Der ligger 3 produkter i hver rum, og der er 5-7 vingummier i hver pose, så der burde være til, medmindre man er et meget stort selskab, men så må man købe nogle flere produkter. Og i Michelin-serien har vi valgt i vores High Cube at tage, solbær med jernurt, og og vores lakrids med skovmærke. Og det er fordi vi ved, at folk elsker dem. Og igen, så har vi haft nogle smagspaneler på, der har været med til at udvikle de her forskellige smage. Tak fordi I kiggede med, og have en fantastisk dag og en god weekend. Vi ses derude. Hej!